Hej YouTube, jeg vil gerne lave en video til jer. Ja. Vi skal des Eevee. Ja, og det gør vi på for Existore. Ja. Og med så kan I høre en sang, og det er på... Det er Gulddreng. Det er på Five Nights at Freddy. Nej, det er det ikke. Fint. Hvad er du så? Ja, hvad er jeg, ikke? Ja, hvad er jeg? Så har vi allerede disset. Ej, jeg tror ikke, I vil høre en sang. Der er ingen, de har hørt det mange gange, ikke? Ja, hvad er det? Hvad er jeg? Ja, det var det jeg skrev om. Hvad? Det jeg spurgte om. Fuck, hvor er hun dum lige nu. Ja, okay, skriv. Du er mærkelig. Ja. Hvad? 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 Svar mig for helvede, hvis du er så sej. Kristoffer, vad heter du? Kristoffer. Hvad hedder du? Jeg hedder... Kristoffer, man har lige sagt hans navn. Kristoffer, hvad hedder du? Er hun mærkelig? Sofus og Sebastian. Nej, ja. Kan du bare skrive? OK. Okay. Spurgt. Og så er der også Sebastian. Spurgt. Vad? Okay, nu Oj. kan jeg skrive. Nej! Jo. Nej. Ja, jeg skriver. Sebastian, det er så der. Så skriv. Jeg kan ikke finde at skrive det. Sebastian, det er der. Jeg kan ikke finde at skrive det, men jeg er fucking dårlig til det. Du siger, at jeg er godt forkert. At du siger, at jeg er godt forkert. Og du skal blive sur, mand. Hej, okay. Men jeg vil bare ikke have, at folk tænker Ej, hvor er jeg dårlig, ja. på det. Yo quiero Sebastián Drake. Jo, Ej! Sebastian Drake. Hvad fanden? Drake. Søde. Er det der en dødstrussel? Ja, det er på tysk. Det betyder, at du er stiv. Er jeg stiv? Er det det, du så siger? Ja, Altså, jeg kan ikke norsk eller fanden det er. det er tysk. Ja, det kan jeg sgu ikke. Nok godt har jeg været i Tyskland, men jeg kan stadig ikke lære det på 5 Jeg har klaret tysker, så jeg kan. Sød Ivy, vil du snakke dansk, ikke? Ja, så vil jeg bedre kunne forstå. Jeg er ikke stiv, mand, for hun er. Tokkeren køber 6 liter Gutteren køber 10. Emil er gået kold, han er allerede i. Og med jelly, champagne. Sæt den i. Sæt den på for helvede. Yo quiero Sebastian Drake. Ja, hvad siger du? Nu skal vi høre Gutteren, guys. Se Sofus og Sebastian. Jeg tror bare, vi skal høre. Nej. Fint. Sofus. Noget bedre. Tætte Sebastian. Osh, du er try øs. Okay, det betyder fucking lortenavn, Sebastian. Det er ikke det, hun siger. Jo, det er. Så skal du er lort. Jeg kan sgu ikke tysk. Men det kan du til gengæld. Ja. Svar dog for helvede, hvis du er så sej. Ja. Ja, hold op med det her blink. Du er lort. Hun griner. Er det det? Nå, nej, det er det. Hun griner sgu da af det. 10. Emil er gået kold. Vi skal ikke synge noget. Tak. Når hun siger tak.
Du er lort. Tak. Nå. Jeg synes, du er irriterende. Ja, tak for det, skriver vi bare. Okay. Så siger jeg, du Hvad mener du med det? dig. Du har champagne der, og du har lige sagt, at du vil hellere have freaking modeller end champagne. Og så er champagne. Er det ikke bare flot kulturelt? Ej, skal vi ikke spørge, de skal... Ja, nu vil jeg lige det. Hvad skal Med folk... med kedelige briller. Og hvad ved jeg? skrive Og en billig mikrofon. Og en dyr guitar måske. Og en kommentarerne? hættetrøje, mand. Men ellers, så skal du fandme godt ud. Du mangler bare lige at åbne dit hår og barbere dig. Så tror jeg, at damerne kan lide dig. Hvad vil du skrive om? Hvad vil du skrive om? Du er mærkelig. Ej, det er jo så heller ikke. Ja, man kan Spørg dig selv. Man kan sådan set ikke sove i år. Hvad skal hun svare på? Spørg dig selv. Ja, godt så. Okay, så det er Jeg vi to. er ikke så klog. Jeg er ikke så klog. Ja. Det som er fandme. Okay, ja, nej, så skriver ja, det er du. Nej, det er du ikke. Jeg kan godt forstå ham der, den anden synes, det er irriterende, du hele tiden freaking nikker, mand. Jeg er sjov. Nej, du er ej. Du er ikke sjov. Jeg er sjov, nej, det er. Nej, jeg ikke er en robot. Nej, jeg er ikke en Var robot. der altid. I stedet for, at du hedder Gud, Gud, så Ej, skal vi ikke skrive, vi har sexpack? ja, men du snakker Hvad? så meget om det der. Okay. Willy. Rasmus, vi er fra, vi er i gang med en YouTube-video. Vækst nu, kammergutter. Rasmus. Beklager, det er min lillebror. Det er farligt. Det er farligt. Oh my fucking god, det er mørkt. Ja, jeg er bare glad. Yes. Nå, fint. Ivy, er du glad nu? Det er bare noget, du snakker for meget om. Det er faktisk snakker for Ej, jeg siger, fuck, du er lækker om til. Christoffer. Og det gør det sgu. Okay, vi vi skriver lige, fuck, du er lækker. Okay, jeg vil ikke disse mere om gudderen. Det er bare sjovt, siger der. Han er bare for sådan. Ej, Sebba, skal vi ikke skrive, fuck, du er lækker? Jo, måske. Lad os se, hvad hun skriver. Svare. Har du Har du set mig? Ja. Ja, vi kan se dig lige nu, skriv. Ja, vi kan se dig lige nu. Fedt, er du Fedt. sej nu? Er du sej nu? Ja. Ja. Tak. Ja, set. Godt, Tak. I lige måde. Nu er vi helt venner. I lige måde. Hvad Hvad skriver skriver du du i lige måde til? Mm. Og til dig? Ja, det er jeg. Ja. Ej, er hun, oh my god. Oh my god. Ja, det ved jeg. Nej, ja, det er jeg. Hun lukker bare en lille ord ud. Vi ved, du er ægte, Ivy. Sefiao. Ciao. Sig Kjajo. Se Kjajo. Nej, vi skal hvad er din yndlingsmad? Ivy. Nej, jeg tror ikke, hun er ægte. Han er Ivy. Hun ligner en, der er ægte. Jeg tror ikke. Jo, hun er. Hun er i hvert fald nogle gange irriterende og farlig i hvert fald. Ved
du er ægte. Ikke det, mand. Fordi jeg er rumvæsen. De er rumvæsen. Er hun et rumvæsen? Rumvæsen, der er ikke noget hedder. Og der er heller ikke noget, der hedder rumvæsen, Sofie. Jo. Nej. Du er en robot. Nej! Det er hende. Nej, hun er ej. Hun er en robot. du er. Jo. Du er. Far Flabo, mand. Nej. Jeg ved ikke. For sidste gang. Nej. Du er Du er ikke et menneske. Nu provokerer hun. Nej, for helvete. Nej, for helvede. Der er også. Okay, hun er ikke sikkert et menneske, mand. Nej, for helvede, der er også. Nu skal svares igen, Sofus. Nå. Spor! Nu fuck lykke, mand. Din Sådan er det kvinde, fordi nu kommer jeg dis på. lort. Ja, mand. Så kommer der nye boller på suppen. Jeg har så set nye boller på suppen. Det. Lille lort, så fat det dog. Ja, ikke? Ja. Nej. Nu stopper du. Så. Mand. Så godt med den tøs. Jeg har aldrig hørt en sagt så meget. Jeg har aldrig hørt en sagt så meget igen engang. Næste Vestergaard blev så meget igen. Nu stopper du. Din idiot. Ja, det synes jeg også. Mig? Ja! Dig. Ja, det. Hvad vil du svare til det? Er det syg? At Det er jo så set, kvinde. Hvorfor? Spørger du om hvorfor? Jeg skal fortælle dig hvorfor. Hun svarer igen. Du er fucking irriterende. Og hun er flabet. Skriv det også lige. Ej. Skriv hun er flabet. Tak. okay. Ja, okay. Det er ikke så Guys, vi ses en anden gang. Nej, stop. Vi kan, vi kan ikke mere. Nej, jeg vil bare. Nej, guys, vi ses. Husk at like vores video. Eller dislike. Det Okay. bestemmer jeg selv. Ja. Og skriv ned i kommentarerne, hvad vi skal spørge Ivy om. Ja. Det må Farvel. jeg meget gerne. Hej. Okay. Det er vi godt. Vi er i gang igen. Vi skulle alligevel ikke stoppe. Vi venter lige 2 minutter. Men ja. Okay. Vi vil gerne lige spørge, hvad synes I, vi skal spørge Ivy om? Nej, ved jeg. Okay. Så skal vi ikke spørge Sport. Fordi du er så irriterende. Nu vil jeg også gerne lige prøve at spørge noget, som du også har skrevet. Dims. What? Ja, du er dum. Batteriet er lavt. Det er nok. Er du sjældent? Jeg skal navn skriver, du skal, nej. Okay guys, jeg skal lige hente min oplader. Marker du? Vi snakker bare videre med Sebastian. Okay. Jeg skriver dit shot. Undskyld, men det er jeg nødt til. Mit kamera. Kom herover, Sebastian. Sebastian, du skal herover. Slap af. Det er ikke færdigt. Vi er ikke kæreste dit. Vi er ikke kæreste dit syg. Okay. Jeg går lige og hente. Vi er ikke kæreste dit syg. Ja, det gør vi godt. Skriv lige det. Se, bare tænd lige lyset på den store kontakt.